Tactical Food Pack fra tacticalfoodpack.com. Her er det kartoffelmos og bacon. Husk altid at kigge på ingredienslisten efter allergier. Den her pakke, den skal bruge 400 ml vand, og så skal den stå i 9 minutter. Så lad os få den op og få hældt vand på. Det dufter meget godt. Man kan med fordel allerede nu kan jeg konstatere at tage det over i en anden container. Den har de her vægge nede i pakken, som gør det lidt besvært at få det rørt rundt. Men, jeg tror, jeg får rørt rundt, og så skal det også bare stå i 9 minutter og træk. Det dufter ikke helt skidt. Det har flot farve. Umiddelbart en god tekstur her. Jeg kan se, jeg tror simpelthen, det er på grund af, at jeg ikke har fået det rødt ordentligt rundt. Der ligger sådan stadig en lille bitte smule sådan grøn fra kartoffelmosen. Men det er jo min egen skyld. Helt klart få det over i en anden container, hvis man har muligheden selvfølgelig. Ellers så er det her altså en rigtig god løsning. Det er sådan noget aluminiums varmebestandigt indvendigt, så den kan også både holde på varmen. Lad os prøve at smage på det her. Så jeg kan få lidt af det hele her med. God tekstur. God mundfølelse. Der er ikke noget, hvor man sådan sidder og tænker sådan, ah, det er kønsløst, eller det er blødt, eller sådan god smag. Og så kan man jo sige, altså prøv at høre, der er virkelig meget mad. 110 gram, det lyder lidt, men der er jo mange kalorier, ikke? Så skal du ud og spille en hel dag, skal du til noget event eller et eller andet, eller skal du en hel weekend afsted? Der kan man sige, hvis du skal ud og spille mildtjern i weekend, der har du måske ikke så mange muligheder. Men mange gange, jamen, så har jeg selv oplevet, at så tager man ud og spiller en hel dag. Det er eventuelt ret langt væk hjemmefra, og forvejen ret tight pakket med bil, jamen, så tager man bare ud og finder et eller andet at spise, eller man får måske kun lige pakket en lille sandwich med noget hvidt brød. Der er det her som rigtig, rigtig godt alternativ til, at man måske ikke bare ender nede på et pizzeria eller et burgerbar i pausen. Virkelig godt alternativ. Man kan så sige, jamen, så skal du have en eller anden form for primus med til at koge vand. Men som regel til de her vand, der synes jeg altid, man kender nogen, der kender nogen. Så kan man jo eventuelt spare med hinanden og sige, hey, har du primus med? Og der er altid, som regel altid vand på de her baner, i den ene eller anden art. Eller så har jeg også set for, at de kommer slæbende med store dunke med vand. Så er virkelig god alternativ her. God smag. Det er, jeg vil sige, jeg har hørt skrækhistorier med sådan noget mad her. Jeg ved ikke, om der skulle have været en eller anden form for, altså igen, det er sådan en tactical food pack, så det kan jo ikke være, en helt stor gastronomisk oplevelse for alle sanserne, men noget lidt mere sådan flydende, noget lidt mere sådan sovset, tror jeg virkelig kunne gøre et eller andet, altså 8-10, helt klart, 8-10, det er altså i det her emne, det er helt klart det, jeg vil give herfra.